Jeg vil byde jer velkommen tilbage fra pausen og lige rekapitulere lidt, at vi har hørt om den politiske vision, og vi har hørt omkring psykiatriens kravspecifikationer, tror jeg nok, det hedder i det tekniske sprog, vores ønsker til, hvad skal bygningen kunne. Det er formuleret af Poul Erik Ravnsmed og af Erik Larsen, som har lært os om miljøterapi. Og det vi nu går over til, det er nogle af svarene. Så nu vil vi gerne høre Mette Dan Weibel fortælle om, hvordan man som arkitekt forsøger at løse de opgaver, som vi har stillet gennem den arbejdsgruppe, den brugergruppe, som har været en væsentlig del af processen her. Så jeg vil give ordet til Mette Dan Weibel fra Aarhus Arkitekterne. Tak. Ja, jeg vil starte med at sige tak, fordi I vil høre på, hvordan jeg har oplevet den her proces, og hvad der er kommet ud af det. Sådan helt overordnet, så vil jeg først lige komme ind på lidt teori, arkitekturteori. Ikke meget, det har vi ikke tid til. Og så bagefter vil jeg fortælle om, hvad der egentlig er indarbejdet, og hvordan det er indarbejdet i projektet. Og så skal vi lige have fat i de rigtige her. Og så vil jeg egentlig gøre det, nu har vi flappet Eriks fine skrift her tilbage, men han havde jo egentlig fuldstændig ret. Det er min opgave, der står der. Organisering. Hvad er det, vi skal løse, og hvad er det så for en arkitektur, vi kan knytte på det? Aarhus Arkitekterne er en stor organisation. Jeg er partner i den og er ansvarlig for vores sygehusprojekter. Det seneste, vi har fået på tegnebordet, er Rigshospitalet, den store nye Nordfløj, og så er vi med i det konsortium, som laver den store nye udvidelse oppe i Aalborg, hvor det der for øvrigt er den psykiatri, der skal til deroppe. Ja, hvad er arkitektur for noget? Ja, lige præcis. Det, der er interessant ved det her billede, det er egentlig, at det er et ikon, vi alle sammen kender. Det er bygget af kærlighed til en afdød. Det er et mausoleum. Og det sidder på vores nethinde hos alle stort set. Men hvis man sådan begynder at dissekere det, så kan man se, at det, der skaber det her bygningsværk, det er i virkelighed lys og skygge. Det er en komposition, som er komplet. Der er noget, der er tilført, fordi det er der ikke umiddelbart i forvejen. Der er noget vand, der skaber spejling, der skaber, at himlen kommer på i ekstra dimension. Der er nogle cypresser, eller hvad sådan så nogen hedder på engelsk, der står her, der skaber naturen. Og så er der hele det her byggeri, der bliver rammet ind. Men lys og skygge, vand og natur, stedets ånd. Hvis jeg nu havde sat et billede dernede af Manhattan, så havde man kunnet se, at man skulle forholde sig til, hvor det er, man er. Men vi er her. Vi er ude på den her græsplæne, eller tidligere græsplæne, parkeringsplads, med en fantastisk beliggenhed. Jeg ved, at de bygninger, der ligger herover, de vilde, de er rigtig, rigtig meget dyre for fat i. Så en fantastisk beliggenhed til en ny børne- og ungdomspsykiatri. Vand, det grønne, så mangler vi bare en bygning. Hvad er det så, man laver, når man laver arkitektur? Jamen, man er nødt til at gå ind og sige, hvad skal den kunne? Der består af patientens møde med det her. Det skal være, at der er nogle kompetencer. Der skal være en form for effektivitet. Der skal være omsorg. Der skal være noget privat, en privat sfære. Der skal være noget samværsmulighed. Og i alt det der knytter der så nogle følelser og fordybelse, nogle muligheder for at trække sig tilbage. Og så er der noget natur. Og så er der ikke mindst bevægelsen, legen, sportsfaciliteterne. Så har vi nogle arkitektoniske virkemidler og en organisatorisk struktur, som vi faktisk skal have fat i allerførst. Den her bygning, som vi formodentlig alle sammen kender, det er i Rom, og den har været alt fra kirke til oldkirke til hestestal, og nu er det så et turistmagnetcentrum. Igen er den bygget op af lys og skygge, relieffer, af materialer, som vi alle sammen, når vi træder ind i det der rum, bliver slået af, hvor smukt er det i grunden. Det er den samme, som vi ser, når vi ser Taj Mahal. Så har vi tilbage til, hvad er det egentlig, vi skal løse i den her opgave. Jamen her kan man se, hvis man lige tænker over det, der ligger faktisk nogle forskellige arketyper på, hvordan man kan vælge at løse psykiatribyggeri på forskellige vis. Det der, det er en nordjysk model.
Det er en model, som man kan se mange forskellige steder. Den kan jeg som ikke lige sætte navn på, men det er helt klart, det er det, vi kender op fra Helsingør. Og det er en typisk Glostrup. Nu tager jeg lige Rigshospitalet frem. Det var egentlig fordi, vi har lavet den samme analyse på Rigshospitalet, som vi har lavet her. Men der er bare et rigtig fint diagram, der siger, at hvis vi skal have en bygningsmasse, der er så stor, og vi skal kunne løbe på tværs af det hele tiden, så får vi en meget lang gangafstand, samtidig med, at vi får nogle meget inderliggende rum, så vi får ikke de der muligheder for at kigge på tværs i byggeriet. Men hvis vi tænker os godt om og folder bygningen i stedet for, og lægger en gang på tværs, så får vi alt det, vi ønsker os. Og det skal I huske, når vi kommer tilbage til vores eget byggeri, så skal jeg prøve at forklare jer, hvordan den samme analyse er foretaget der. Så er der, når vi som arkitekter skal lave det her, så skal vi ind og kigge på nogle lysforhold, vi skal kigge på nogle indeklimaforhold, vi skal tænke støj og akustik, og vi skal tænke naturen ind. Lys, det har vi næsten set lidt af. Hvad er det så for et lys, vi får lavet? Er det nogle kontraster? Er det et spotlight? Er det filtreret lys? Det er godt med nogle mørke rum, hvor man kan trække sig tilbage. Fuld dagslys giver energi. Lys kan rigtig mange ting. Man skal også passe på, hvad der er, man gør, fordi den situation der er jo ikke den, vi ønsker i det her byggeri. Og det der helt mørke lummer, det er måske heller ikke lige der, hvor vi er. Vi skal tænke i lyset, hvordan vi formidler det i forhold til materialerne. Vi skal tænke ikke mindst på indeklimaet. Man kan næsten ånde lettet over den dreng, der han har fundet et sted derude, hvor han kan sidde, hvor der er noget lys og noget luft. De her meget hårde materialer, ingen vinduer, der kan åbnes. Alt er ligesom man kan mærke den hårde virkelighed inde i den stillestående luft. Akustik, en typisk hospitalsgang, nogen der har meget travlt. Her er det bearbejdet, her skal akustikken bare virke. Det er en meget alvorlig faktor i vores planlægning af, hvordan byggeri skal være. Naturen er en given ting, at det ved vi fra al mulig forskning, at det at kunne se ud på natur, kunne bevæge sig ud i natur, at det er meget, meget vigtigt i forhold til at finde ro i sjælen. Så er der noget, der hedder hjemlighed, kontra at det der måske ser lidt for smart ud. Der er også lidt grej her på væggen, som vi faktisk ikke rigtig har noget ønske om at se. Vi har nogle højtsiddende vinduer. Den patient, der ligger der, er faktisk ikke i stand til at se enten en top med de træer. Herover der har vi faktisk vores mantra i forhold til det byggeri, vi har været i gang med at lave. Hver gang vi skal have skulle træffe en beslutning om et eller andet, så har vi sagt, jamen hvad er hjemligt? Det har været hele vores basis for at indrette det her. Vi stod i den situation, at vi har små børn og store børn, og nogle meget store børn, og skulle vi indrette nogle af toiletterne til børnehavestørrelse. Der traf vi det meget enkle valg, jamen der er ikke ret mange hjem, der er indrettet med små toiletter. Så det var ret enkelt valg at træffe der. Så er der jo alt det omkring farver, som er meget oppe i tiden, som Erik også sagde. Og man ved en hel masse om det, men vi mangler faktisk en hel del viden. Men omkring farver kan man sige, at den der farve, den kan godt være, den kan virke beroligende på nogen, der er oprevne. Men den kan måske også virke temmelig deprimerende på nogen, der er det i forvejen. Så man skal tænke sig rigtig godt om. Og så er der det, der hedder interiør, møbler. Hvad er det for noget, vi sætter ind? Det der, det er en moderne tankegang omkring noget let, som man kan bruge. Det her, det er vist et norsk eksempel. Det er så en anden boldgade. Og så er vi tilbage til vores eget projekt. Lige for at sige, hvad er det for nogle ting, vi har været i gang med at diskutere, ikke blot med jer, men også med os selv, med vores faglighed. Altså, Taj Mahal igen, vandet, træerne og en bygning. Jeg vil ikke sammenligne den her med Taj Mahal, for det er ikke noget mausoleum. Det er for levende mennesker, det skal være hjemligt. Godt. Det der er her, det er, at vi har en stor akse, der går igennem her. Vi har nogle bygninger, der ligger som nogle punktbebyggelser. Jeg skal lige have den tilbage. Man kan se, at det, der ligger her, det er røde mursten, og det, der ligger tilbage her, det er sort skifer.
Jeg ved godt, det er 2 forskellige, men alligevel så er det sådan, at de røde her bygninger er 2, og nogle er 3 etages, og det vi lægger her er 1 etages med en taghældning, der vender ud den her vej. Det har været vigtigt for os at ikke skærme og lukke af for de her bygningers fornemmelse af vand, og at terrænet det skråner herned. Hvis vi havde lagt rødt tegltag på den her bygning, så havde det skulle have en meget højere hældning, og det vil sige, at byggeriet var nok blevet 1,5 meter højere. Derfor har vi valgt at sige, at det er altså sortskifer. Og det er så i den her ende af byggeriet så heldigt, at terrænet falder så meget herud, at vi har været heldige at kunne få lavet en parterreetage herhenne. De øvrige gårdspladser her er i indgangsniveau svarende til det her. Nå, så siger vi bygningsstruktur. Nu bliver det ret alvorligt, fordi nu skal vi altså til at tænke både i flow og varer og køkken og affald ud igen, og vi skal have nogle patienter ind, og vi skal have en backstage og en frontstage. Og det vil sige, at der er faktisk en stor cirkulation i det her hus. Og så er der lige det med skolen, som jeg ikke også fortalte om. Det har vi også selvfølgelig tænkt over. Vi har en hovedindgang her. Op af vores akse. Der ligger så herude backstage, der ligger samtale og kontor i den her, således man kan komme ind og få fat i de mennesker, man skal snakke med, uden at komme ind og røre ved boenhederne, som ligger her. Det kan godt være, at I bruger et lidt forkert udtryk. Værelsesafdelingerne, sengeafdelingerne ligger herud. Man kommer ind her, og der er en elevator der sørger for, at de få trappetrin, der er op, der bringes maden direkte ind i produktionskøkkenet, som ligger her, og affald kan komme ud den vej. I kælderen har vi nogle depotfaciliteter, fordi her under det her er der så kælder med depoter. Her i, jeg skal lige tænke mig om, hernede, der kommer vi ind, når vi kommer ind i den skærmede enhed, så kommer vi ind hernede i det her område, et modtagerum. Og så ligger der her 2 værelser til skærm, og 2 værelser til skærm, 2 værelser til skærm og 2 værelser til skærm. Adskilt af døre, så vi simpelthen har en fleksibel skærmløsning. Heroppe har vi så unge afsnittet, som kan bevæge sig ind i det her. Og vi har en flex-afsnit her, og vi har et børneafsnit her. Jeg vil sige, at jeg som arkitekt er jo voldsomt optaget af alle de mange år, som jeg har brugt til at bygge om, før vi begyndte at få nogle penge til at bygge nyt. Så når I siger, at huset er designet til den her miljøterapeutiske behandlingsform, så er det korrekt. Men det er samtidig også et hus, som faktisk er så fleksibelt, at det kan bruges til rigtig mange andre ting. Som mere, eller hvad skal man sige, fleksibiliteten er iboende i det her byggeri stadigvæk. Vi har tænkt på den måde, at værelserne vender ud, hele tiden ud mod det grønne, ud mod udsigten. Skærmen er markeret her. Vi har tænkt, at patienternes ophold, multirum, værksteder, de miljøterapeutiske områder, de ligger som den blå struktur ned igennem her, hele tiden med udsigten ud til det grønne og ud til vandet. Så ligger der ud til nogle atrier, nogle værksteder, spise, køkken, ligger i de her. Men sådan, at hele det store areal her vil opleves som meget stort og åbent. Og hvordan klarer man så det, når man har akustikken i erindring fra analysen? Det vil jeg så vende tilbage til lige om lidt, når vi ser nogle billeder. Men her er så personalet, der passer værelsesenhederne, eller plejeenhederne. De sidder som perlerække herned igennem projektet, og har ikke direkte forbindelse til hinanden, men har dog en fornemmelse af, hvor er det nærmeste personale. Dem, der er ude i det offentlige rum, de har en klar fornemmelse af, at her er der noget personale. Personalet har en klar fornemmelse af, hvem der er i det offentlige rum. Der er lagt, og så er der de her backstage-funktioner herom bagved. Så er der en legeplads, der er en gårdhave, eller ikke en gårdhave, men ud til plænerne. Og her er der så et atrium, der går ned i parterreetagen, som skaber lys til de funktioner, vi har hernede. Og her er der så et atrium, eller et gårdrum, som skaber liv og lys ind i de områder her.
Og her har vi så en lukket atriumhave beregnet til skærmen. Så det vil sige, at de patienter, der ikke har mulighed eller har behov rettere for at gå ud i det offentlige rum, kan komme ud ved at gå ind i det skærmede område der. Værelserne er store. Der er en voksenseng sat ind her, selvfølgelig, de har alle aldre. Og de er så store, så man faktisk, hvis man drejer sengen eller stiller en lidt alternativ møblering op, er der sagtens plads til, at der er en overnatningsmulighed for en patient eller for en pårørende til patienten. Hvert værelse har eget toilet, selvfølgelig. Det er sådan, at indgangene til værelserne er ligesom inde i en lille niche. Det vil sige, at dem, der kommer ud, de går ikke direkte ud i det her voldsomt store rum, men har lige en mulighed for en lille privat sfære, der er markeret her. Man kan også stå og observere, uden at man kommer ind i det her område. Nu er der tegnet nogle borde der. Det er vist mere for at vise, at det kan lade sig give sig. Men for lige at tage det lidt diagrammatisk, gårdhaven her, værelserne vender ud mod gårdhaven. Vi har slusen her til modtagelsen og nogle værelser her. Hver af de her områder har et spiseophold her, og så er der et terapikøkken. Det kunne jeg lige skulle vise det på planen, nu vi har været inde på det. At her ligger der et tekøkken med et spiserum og et mere opholdsagtigt areal. Et spiserum i forbindelse med det store produktionskøkken og et opholdsareal her. Igen hernede et køkken og et opholdsareal. Så altså tekøkkener, så man har mulighed for de der hjemlige terapeutiske træningsfaciliteter, hvad sådan skal kalde dem. Og så er det sådan, at hernede, det er et snit i bygningen. Det er de eksisterende store røde tegltage, vi ser, der dukker op her bagved. Og så er bygningen forsøgt dimensioneret sådan, at man holder en skala, som står mål med de her eksisterende bygninger. Og samtidig så er det så sådan hernede i den her ende, der har vi så været så heldige, at vi har fået skolen placeret i parterreetagen. Med en udvendig trappe, sådan så man går ud af hoveddøren, går rundt om bygningen og kommer ind i skolegården, der ligger her, og så går man ind i skolen via en dør i den ende. Jeg vil sige, hvis det skulle blive 30 graders frost, så kan vi altså også klare det indendørs. Sådan ser huset ud. Det er stedet, det er det grønne igen. Jeg har sagt det flere gange. Sådan så det ud den dag, vi havde fint besøg med flaghejsningen. Gule mursten, blødstrøgne, analog, de eksisterende huse derude. Det sorte tag er hentet fra de bagvedliggende bygninger. Formatet på de her vinduer er i relation til de vinduer, der er på de nabobygningerne. De er ikke opsprossede, fordi det er, som Poul Erik siger, det er en moderne bygning, som afspejler den arkitektur, vi laver eller bruger i dag. Men en relation til det eksisterende. Ikke lige den der, men den ved siden af. Indgangspartiet ind til trappen. Hovedindgangen er heroppe, det der, hvor aksen kommer igennem. Man går lige op ad nogle der, kan man lige ane et lille løvehoved, der kommer frem. Godt. Hvad har vi så gjort indendørs? Vi har en bygning, hvor vi har nogle højt siddende vinduer, der kaster nogle lysformationer her. Vi har nogle udkig hele tiden, ligegyldigt hvor vi kigger hen, så har vi mulighed for at se ud. Enten ud på fjorden, enten ud på det meget grønne parkområde, vi er placeret i. Der for eksempel er lige et indgang til et par værelser, der kan man se, at der er lige sådan skabt en afstand. Herover er det, at vores åbne arealer er til spise og ophold. Der står Grete Sørensen, hun er ved at få styr på ophængningen. Igen at se ud ind til stuerne. Der er sat nogle spotlight op, der belyser nogle bestemte områder. Også mere tænkt i forhold til aftenbelysning. Igen, altså hele tiden tænke i kontrasten i forhold til, hvordan vi bygger det op. Indeklimaet, vi har mulighed for at åbne op ind til, eller ud til gårdrummene. Vi har tænkt meget i materialerne, i naturmaterialer, det er linoleumsgulve,
Og så har vi tænkt utrolig meget i støj og akustik. Og det her, det kunne måske godt give mindelser til det rum, vi så for lidt siden. Men akustiklofterne herinde, der dæmper den slagklang, der er herinde. Samtidig med, at vi heroppe har brugt træuldslofter, som er utrolig lydabsorberende. Jeg tror, når I kommer derover og se og er der, prøv at lægge mærke til, hvor dejlig en akustik der er derovre. Det er virkelig godt. Også når man betænker, at det er børn og unge, der skal bevæge sig i det her. Så har vi jo selvfølgelig en fantastisk natur, det har jeg sagt flere gange. Det er lige det grønne her. Her kommer så vores lille løve frem igen. Den kommer Claus og fortæller om. Og så har vi så igen det morsomme ved Gretes billeder er i og for sig, at det er et mega farvesætning i forhold til blomster, der har været inspirationskilden til det. Det er vist ikke helt galt, Grete, at sige det sådan. Igen, træk noget naturligt ind, og det, der er det fantastiske ved de her billeder, er jo, at de er vævede, og de igen går ind og siger, jamen det er tekstilet, der kommer ind og blødgør det her miljø. Så vi har virkelig været inde og tænke også i forhold til Claus Ørntofts granitløve, at vi har været inde og sige, at det skal være nogle gedigne materialer, det skal være gedin, det vi laver, fordi det her, det skal udstråle professionel overlegenhed, må jeg sige. Jeg har tænkt i alle tilfælde. Igen, udsigt til det grønne. Så har vi en legeplads, som er nøje udtænkt med de den legepladsindretning, der er etableret. Og det er simpelthen, det er jo ikke en legeplads for byens børn, det er en legeplads, som bruges både behandlingsteknisk og også til observation. Så den er der arbejdet rigtig meget med, og nu skal jeg altså lige se, hvordan tiden går. Den går sådan, jeg skal skynde mig. Det her, det er så i forhold til de der lidt morsomme møbler, I har set, der har vi altså valgt at lægge os på et hjemligt, men dog også sådan børnerelevant niveau med en god indretning. Det er Birgitte Flø, der har stået for det, og det er blevet rigtig, rigtig fint. Så har vi her interiøret i et personalrum. Man kan se, at det er meget, man kan både se ud, og man kan blive set. Og det er sådan set det byggeri, jeg vil præsentere jer for. Og nu er der sådan set kun én ting tilbage at sige til jer, og det er, at nu må I så finde det personlige præg. Vi har lavet en bog sammen med Realdania, eller med støtte fra Realdania, og med støtte fra den kommunale momsfond, som ikke rigtig findes mere. Der ligger eksemplarer derovre, som I er meget velkomne til at tage med jer. Det, der er essensen i den bog, der er mange indlæg i den, skrevet af forskellige, blandt andet nogle af jeres kollegaer. Men i den bog findes en omtale, dels af det her projekt, og også af det store nye i Slagelse, GAPS-projektet. Det var, jeg havde valgt at sige. Tak til dig, Mette, for en grundig gennemgang af det fine byggeri. Vi glæder os til at se det live om ikke så længe.